alle sammen, og velkommen til den her video. Og den her video, den er betalt og sponsoreret af Tice, som er sådan en app, hvor du kan købe og sælge second hand tøj. Og jeg har selv fået en profil derinde, hvor jeg er ved at sætte en hel masse lækker tøj til salg, og det vil jeg fortælle jer lidt mere om lidt senere. Men i dag, der vågnede jeg op og tænkte, det kunne være ret sjovt at filme sådan en mit følger bestemmer min dag, for jeg har aldrig filmet sådan en video før. Jeg ved, det er en ret gammel trend, men jeg synes, det kunne være ret sjovt at prøve. Jeg har lige stået op, jeg har ikke lavet noget som helst indtil videre, jeg har ikke fået morgenmad, jeg har ikke bare stå op og ind og sætte mig. Men nu er det jo så egentlig der, hvor vi skal finde ud af, om jeg overhovedet må filme den her video. Så jeg tænker lige, at jeg skal spørge jer, om jeg overhovedet må filme den her video i dag. Måden I får lov til at bestemme min dag, det er gennem Instagram, hvor I selvfølgelig kan gå ind og følge mig. Jeg hedder Rebecca Charlotte Dahl, så det synes jeg helt sikkert, du skal. Men nu tænker jeg bare, at vi får lavet vores allerførste story. Godmorgen alle sammen. Jeg tænkte på, skal jeg filme, inden min følger bestemmer min dag? Ja eller nej? Stem her. Okay, så det bliver jo rigtig spændende at se, hvad de svarer. Fordi hvis de svarer nej, så filmer jeg jo bare ikke video i dag. Så er det en meget kort video. Men lad os se, nu venter jeg lige 10 minutter, og så finder vi ud af, om jeg må filme eller ej. Så er der gået 10 minutter, og nu skal jeg finde ud af, hvad I har svaret. Jeg er sådan en lille smule nervøs, det er ret nøjeren. Og det er selvfølgelig 89%, der har sagt ja. Så det var heldigt, så det bliver en lidt længere video i dag. Jeg tænker, at det næste, vi skal spørge om, det er, hvad for noget tøj, jeg skal have på. Så jeg tænker enten mit tie-dye joggingsæt, eller så en flot lilla top her, med nogle sorte bukser. Så skal vi have fundet ud af, hvad for noget tøj, jeg skal have på. Skal det være mit joggingtøj, eller skal det være den her lilla top med sorte bukser? Så stem! Så ventetiden, det er nok det værste. Altså, det er mega irriterende bare at sidde og vente. Jeg ved ikke engang, hvad jeg håber, det bliver, om det bliver joggingtøj, eller... Ej, jeg tror gerne, jeg vil have flot tøj på i dag. Nå, men tiden er gået, så lad os se, hvad I har stemt. Så I har valgt tie-dye-sættet, joggingtøjet. Jamen, så er det det. Jamen, altså, på den ene side, det er jo meget dejligt, at jeg skal have hyggetøj på i dag, men stadig, jeg vil bare gerne lige have været lidt flot. Okay, så det næste spørgsmål, det er, om jeg må få morgenmad, eller om jeg skal sulte og dø. Så det bestemmer I. Må jeg spise, eller må jeg ikke spise? Og så skal vi vente igen. Jeg gider ikke vente mere. Okay, skal jeg så bare stå her, imens tiden går, eller hvad? Altså... Ja, yeah, jeg må godt få morgenmad. Det fører mig faktisk allerede videre til mit næste spørgsmål, som er: skal jeg have æble oven på min havregryn, eller skal jeg have chokolade oven på min havregryn? I har valgt. 68% har sagt chokolade. Jamen væk med æble, så skal vi have skåret lidt chokolade her. Det er altså lækkert. Jeg føler, jeg har ventet alt for lang tid på det her havregryn nu. Virkelig sulten. Så skal vi bare lige have fundet ud af, hvad jeg skal bagefter. Jeg tror faktisk, jeg skal på toilettet bagefter. Så lad os lige få spurgt i god tid, om jeg overhovedet må gå på toilettet. Jamen, hvor svært kan det være? Så næste spørgsmål er, om jeg må tisse i toilettet, eller om jeg må tisse i bruseren. Ja. 59% af jer, I har været så søde at stemme på bruseren. Så må vi tisse i bruseren. Jamen, når man skal, så skal man. Og jeg skal. Altså, og hvad så nu? Om så... Ej, det er altså ret ulækkert det her. Okay, som I kan se, så roder har en lille smule, eller faktisk en del. Så der er ret rodet inde på vores værelse lige nu, som I kan se. Nu er spørgsmålet, om jeg skal rode op, eller bare sige pyt og se noget fjernsyn i stedet for. Nej, det mener I ikke. Jeg skal rydde op. jeg vil så gerne se fjernsyn. Jeg tænker nu, når jeg lige har været i gang med at rydde op og fjerne tøj, så kan jeg lige så godt rydde ud mit klædeskab også. Og finde ud af, hvad jeg skal beholde, og om der er noget, jeg skal sælge. Så det gør vi også lige. Så alt det her indtil videre, det skal jeg sælge. Okay, den her, den er virkelig svær, for jeg synes virkelig, den er flot. Så jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal beholde den, eller om jeg skal sælge den. Lige nu er jeg i gang med at finde ud af, hvad for noget tøj, jeg skal beholde, og hvad for noget, jeg skal sælge på Tice.
Jeg har fundet en del af skin på appen indtil videre, og det er sådan en genbrugsapp, hvor jeg kan få lov til at købe noget af mit gamle tøj. Men den her kjole synes jeg er mega flot, men jeg har ikke gået med den et år. Så nu får I lov til at bestemme, om jeg skal sælge den, eller om jeg skal beholde den. Og I kan swipe op lige her, hvis I vil følge mig på Thais. Og så kommer noget af det tøj til salg i løbet af weekenden. I har simpelthen stemt, at jeg skal sælge den. Men I har talt. Så ned i sækken med den. Så fik jeg ryddet op herinde. Og man må sige, at jeg virkelig har fået ryddet ud mit skab. Jeg fandt en hel masse ting, der skal sælges her. Så der er en masse sko og noget tøj. Og så må vi se, om der er noget, jeg giver til familie. Men en del af det her, det kom op på Thais. Puh, jeg fik det virkelig varmt at rydde op der. Så jeg blev altså også lige nødt til at tage sweateren af. Men nu er det gjort. Færdig. Men som I nok hørte, så snakker jeg lidt om Thais, og det er sådan en genbrugsapp, hvor man kan sælge second hand tøj. Og det er en mega smart app. Men den her app, den er faktisk ret fedt sat op. Den fungerer lidt ligesom Instagram, hvor man kan følge bestemte personer, men man kan også gå ud i udforsk og finde nye mennesker. Og jeg synes også, noget der er mega fedt, det er, at man kan søge efter bestemte størrelser. Det synes jeg er mega vigtigt. Og inde på den her app, så kan man jo selvfølgelig sælge sit brugte tøj. Og så hvis der er noget af det tøj, jeg ikke vil have, som I synes er fedt, så kan I købe det. Det er jo det bedste, vi kan gøre for miljøet lige nu. Jeg kan i hvert fald anbefale den her app. Thais hedder den. Men ja, der skal I selvfølgelig også huske at følge mig, fordi jeg har også en Thais-profil, som hedder Rebecca Charlotte Dahl. Så hvis der er noget af mit tøj, I synes er fedt, som I har lyst til at købe, så er I mere end velkommen. Så jeg tænkte lige, at jeg kunne vise jer noget af det. Der er f.eks. den her mega flotte sweater, som bare er en vanvittig flot farve. Sådan lilla. Den kommer til salg. Og derover så er der også rigtig mange af jer, der ved, at jeg elsker kjoler. Så der kommer også en hel masse kjoler til salg på Thais. Brun en, en med lidt slangeskin. En lyserød en, den røde her, som I valgte. Åh, det er helt svært at give slip på alle mine kjoler. Så er der også nogle langærmede trøjer. Der er den her, som jeg også bare synes er mega flot. Den har sådan nogle puffærmer. Og den her, den har jeg virkelig haft brugt meget. Kvaliteten er seriøst noget af det blødeste. Den kommer jeg virkelig også til at savne, men jeg tænker, den skal have et nyt liv. Men ja, det er de ting, jeg får sat til salg på Thais, så husk at holde øje der. Men efter den oprydning, så synes jeg altså, at jeg er blevet en lille smule sulten igen. Så jeg tænker, at vi skal hen og spørge endnu et spørgsmål. Skal jeg have min mad varm eller frossen? Og please, jeg håber, I så den her gang. Jeg gider ikke rigtig spise en frossen pizza. Det kan man jo heller ikke rigtigt, altså kan man det? Jeg tænker, at det er blevet tid til frokost. Og her vil jeg gerne høre, om I synes, jeg skal spise min pizza frossen. Eller om jeg må varme den. Så hvad tænker I? Så er den sendt afsted, så må vi se hvad I siger. Meget spændende. Jeg tror det her er en af dem jeg er allermest nervøs for. Udover selvfølgelig det med hvor jeg skal tisse. Yeah! Jeg må få den varmet. Jeg må få den varmet. Ej hvor er I søde. Men prøv at se, den ser en lille smule mærkelig ud. Det er fordi jeg købte den til Halloween, men jeg endte ikke med at bruge den i min spise Halloween mad en hel dag video, så nu prøver vi at smage den i dag. And I appreciate it. Nej, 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 har vi ikke mere bagpapir? Det mener du ikke? Åh, oh, det har vi heldigvis. Og så et med den bad boy. Hvordan står det? Altså, den skal jo sikkert bare have 10 minutter eller et eller andet. Så venter vi. Så er der pizza. Den er sådan helt sort. Smager en lille smule specielt. Nej, det kan jeg ikke spise der. Det kan jeg ikke spise. Hvor er det irriterende, at I skal bestemme, fordi det er jo ikke mit valg, om jeg skal blive ved med at spise den her pizza. Så jeg må hellere spørge. Okay, så det her det var sådan en Halloween pizza, jeg købte for noget tid siden. Og den smager ikke særlig godt. Så skal jeg blive ved med at spise den her klamme, ulækre pizza, som ikke smager godt? Eller må jeg finde et eller andet andet i køleskabet? Man kan sige, at nu når jeg sidder og venter de sidste 10 minutter, så er pizzaen i hvert fald blevet kold nu. Så jeg håber virkelig, at I har sagt, at jeg må finde noget andet at spise. Fedt, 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 fedt. Jeg må lave noget andet. I er så søde. Jeg hader madspild, men den smagte altså virkelig dårligt. Men det kommer i madaffald selvfølgelig. Åh, fik lige en sindssygt god idé. Noget ost og noget skinke. Så har jeg også nogle burgerboller her. Og de skal jo bruges, før de bliver for dårlige. Vi laver en lille toast. Så er der en lækker lille toast her. Mmm, meget bedre.
den er sindssyg. Så hvis I har nogle rester af burgerbønner derhjemme, så kan I altid bare lige lave en lille toast ud af det. Enten så skal jeg være produktiv og lave noget arbejde, eller skal jeg ud og nyde det gode vejr. Så jeg skal finde ud af, hvad jeg skal lave nu. Så enten skal jeg være produktiv og lave noget arbejde, eller gå ud og nyde det gode vejr og spille Pokémon Go. Så hvad synes I? Arbejde eller Pokémon Go? Og send, så finder vi ud af, hvad det er. Og jeg er i level 33. Bam! Og det her er så nogle af mine stærkeste Pokémon, som I kan se her. Jeg har nogle ting, jeg skal have nået i dag. Noget arbejde, jeg skal have gjort. Okay, så skal jeg arbejde nu, eller skal jeg udskyde det lidt og se noget fjernsyn først? Nå, vi skal finde ud af, hvad vi skal have til aftensmad. Du-du-du. God aften alle sammen. Nu er det ved at være tid til aftensmad, og jeg vil gerne høre, om vi skal have noget takeaway, eller om vi skal lave det selv. Sådan, og så er det bare at vente. Så. Nej. Wow. Så er der mad. Og hvad skal vi have her? Noget butter chicken. Til dig. Ja. Jeg havde kun bestilt ét nandbrød, men vi har jo fået nandbrød hver. Nå, skal vi lige smage? Og det er altså på grund af jer, det her. Så tak fordi I sagde, at vi skulle have takeaway. Vi har spist aftensmad, og der er lidt opvask. Der er ikke meget, for det var jo takeaway, men nu skal vi finde ud af, hvem der skal til opvasken. Jeg tænker, vi prøver at inkludere lige til den her. Vi har jo fået spist aftensmad, men der er jo noget oprydning nu. Og her tænker jeg, hvem skal tage opvasken? Er det mig, der skal tage opvasken? Eller er det Elias, der skal tage opvasken? Så det kan I lige få lov til at bestemme. Så jeg har lige lagt en story op. Ja, du kan jo lige se den der. Elias, der skal tage opvasken. Kan jeg lige stemme på dig? Nej, du skal ikke stemme på mig. Du må ikke gå ind og stemme. Så du skal tage opvasken, Elias. Det bliver altså det her game så. Hej. Hej. Hvad er de her gryder, det er? Så har jeg ryddet op. Nå, klokken den er nu blevet 10. Nu skal vi have spurgt, hvad jeg skal. Jeg synes, det har været en sindssygt lang og hård dag i dag, men det har været mega sjovt også. Men nu til det sidste spørgsmål, det er, om jeg skal gå meget tidligt i seng, fordi jeg er ret træt. Eller om jeg skal sidde og se noget fjernsyn som det allersidste. Så hvad synes I? Så I har stemt på, at jeg skal se noget fjernsyn, og det er også helt fint, så kan man virkelig bare sådan slappe af. Nu har jeg fået arbejdet, jeg har gjort alle de ting, jeg skulle i dag, jeg har fået filmet. Men mange gange tak, fordi I har set med, og tak til dem, der har været inde og stemme på min Instagram om, hvad jeg skulle lave i dag. Det har været anderledes, men også lidt hyggeligt, men også lidt irriterende. Men vi ses bare igen i min næste video. Hej hej! Mwah! Mm-hmm.